Godt. Det var godt. Det var godt. Kom. Dygtig, Rasul. Dygtig. Så er Rasul og jeg lige ude på en lille eftermiddags gåtur i en dejlig efterårssol. Og det er selvfølgelig håndfri i dag. Som I kan se, så har han for længst lært, at han skal bare gå bag ved mig. Også når der kommer biler. Så vi har ikke rigtig nogen situationer, hvor han springer ud foran en bil. Jeg kan gå her med hånden i lommen. Det er også her, jeg har godbiderne. Og selvfølgelig også derfor, han går lige bag ved mig. Og er oppe i et ordentligt trøje i dag. Altså lige meget, om jeg går herover, så går han lige efter. Så om jeg går tilbage igen, så er han lige bag ved min ryg. Her. Værsgo. Og en mere. Ej, det var fejl. Du må ikke gå mere end 30 km i timen her, Rasul. Kom. Dygtig. Kom her. Værsgo. Ah, det var godt. Og det jeg siger til ham, det betyder stop på kamelsprog. Og det er fordi nu vi er nået til lågen, til hvor de andre er. Og man selvfølgelig gerne have de sidste godbidder, inden vi går ind. Er det ikke rigtigt, Rasul? Ja. Og lige i dag, der er godbidderne hestebolcher. Dem kan de også godt lide. Så, pas på. Pas på. Sådan. Kom. Kom du gamle. Skal vi lige herover. Slut. Jeg kan selvfølgelig ikke lige pille nærmere med en hånd, men nu er vi i hvert fald tilbage efter gåturen.